Ej, prøv lige se. Jeg står lige heroppe og hygger lidt. Jeg skulle egentlig bare lige stå lidt FK. Ikke fordi jeg skulle hen ude med den her farm og gøre. Jeg snakker bare tåger lige nu. Jeg er lidt træt. Der er godt nok mange af dem her, der er blevet grønne nu. Altså, jeg har ikke gjort noget andet end bare vente. Velkommen tilbage til singleplayeren. Det er cirka en måned siden. Altså, ikke helt en måned, men det er fandme tæt på i hvert fald. Det er sgu godt nok ked af, men fyld et like. Altså, det må jeg gerne gøre lige meget, men vis mig lige, hvor glad... Okay, det er så pilet der. Vis mig lige, hvor glad I er, for jeg er tilbage med singleplayer. Fyr et like, hvis I er sygt glade for, at jeg er tilbage med singleplayeren. Fordi at i dag, der skal der noget, og det er sjovt, fordi at lige nu, der kigger på noget, som jeg har lyst til i dag. Jeg har ikke lyst til, men sådan... den kan jeg ikke komme ind om, den her. Jeg har lyst til noget med det her år, og det er gris. Jeg har faktisk spist gris i dag. Jeg skal simpelthen bygge noget til min gris, fordi på så her. Lad mig lige flyve herhen. Jeg ved ikke, om I husker det, men jeg havde jo et par gris stående her, som jeg var lidt irriteret over, var der. Så jeg simpelthen flyttede det her hen. Og det er sådan lidt mærkeligt, at det står her. Fordi at, hvorfor gør det? Det skal jeg fortælle jer. Det er fordi, at det er i dag, der laver vi en ny grisefarm. Først så skal vi have bygget altså ting, fordi at vi skal have lidt mere plads, eller ikke mere plads, men der skal være lidt flere ting her på vores lille landsby her. Hvorfor har jeg ikke noget mad overhovedet? Altså, er totalt madbroke. Men ja, jeg tænkte simpelthen, at vi lige så godt kunne udnytte, at vi har sindssygt meget uld. Altså, vi har slet ikke brugt noget af det sådan rigtigt. Men ja, imens jeg lige løber ned og sover, så tager jeg lige et par kommentarer her, fordi at, nej, prøv lige vent. Inden vi gør det, så skrev jeg jo den her ind på den der fællesskabsting, og der er cirka 4.000, der stemte på den. Det er jeg så glad for. Tak fordi, at I er så engageret, eller man kalder det. Jeg tror, det er det, man kalder det. Når jeg optager Minecraft, tager det oftest rigtig lang tid, selvom at det ikke ligner det. Hvor lang tid tror jeg, det tog mig at optage den seneste Minecraft-video? Men det rigtige svar sidste gang, det var i hvert fald den her 3 timer og 39 minutter. Til gengæld, så ved jeg ikke, hvor lang tid det kommer til at tage at bygge den. Hvorfor har jeg så mange raketter? Nå, jeg har lige lavet den. Ja, du sukker væk. Nej, jeg gider ikke at brænde. Jeg så lige en zombie, og det minder mig totalt meget om den første kommentar, vi lige kan tage i hvert fald. Magnus Mikkelsen, han skriver simpelthen, eller hey spille, jeg har tænkt på noget hele sæsonen. Kig på tidspunktet 0.11. Er det kun mig, eller lige nu uldblokkende en zombie? Ellers vil jeg ønske dig en rigtig god dag. Du har fuldstændig ret, Magnus. Prøv at se. Jeg har slet ikke engang tænkt over det. Det her, det ligner en zombie. Altså sådan en pixeleret zombie. Det er helt vildt. Det næste kommentar er fra Red Blood Wall, der skriver, men var honningbloksene ikke til træfarmen? Og jo, men jeg havde også fundet ud af, at de der træfarmen var sådan rimelig broken. Men jeg har til gengæld set en ny en, og jeg tænker, vi snart skal have bygget den. Det næste kommentar er fra Sarah, som skriver, hey spille, det kunne være sygt fedt, hvis du spillede Ark, eventuelt med Mathiv eller Morten. Jeg tror, hvis jeg nogensinde skulle få nogen til at spille Ark med mig, så skulle det nok være Mikkel, faktisk. Det kunne godt være, man skulle prøve det. Det er længe siden, jeg har spillet med Mikkel, og jeg er altid klar på at spille med ham. Jeg ved i hvert fald, at han er en travl mand lige pt. Men i hvert fald, lad os prøve at tage det, vi skal bruge til at lave en gris her. Vi skal have noget black wool, vi skal have en white wool, tror jeg. Ja. Pink wool, det er nok det vigtigste. Nu ved jeg faktisk ikke helt, om jeg har fortalt det, men grund til, at jeg gerne vil have farverne til en gris, det er, fordi jeg gerne vil bygge en kæmpe gris, og så skal alle mine grise være derinde. Og jeg ser sådan en YouTube-guide på den, fordi jeg aner ikke, hvordan fanden i helvede, jeg skulle bygge en gris. Ingen idé om det. Men jeg tænker i hvert fald bare at prøve. Det kan være, at man skulle bygge sådan en stor ko et andet sted. Så spreder vi sådan nogle mobs rundt omkring i hele verdenen her. Det kunne faktisk være ret grinig. Okay, og jeg tror faktisk allerede, at jeg har misforstået noget lidt. Jeg troede... Shit, vi fjerner det bare lige. Jeg gør det lige for ny. Au, vi prøver lige at gøre det den her vej så. Dik. Og så er det to der, så vi skal gøre det samme der, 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 der. Sådan, så langt ser godt. Fedt. Så kører vi lige sådan to ud her. Så begynder vi at samle benet her. Og så kører vi sådan der, sådan der, sådan. Ikke helt. Sådan der. Gør vi lige det samme om på den anden side her. Så vi sådan får sådan et stort ben i stedet for. Gider du lige at lade være? Vi får et stort ben. Kæft, det bliver pænt det her der. Vi får sådan en stor gris. Fandme mærkeligt, men jeg tænkte bare, det ville være det perfekte sted at gemme grise i. Det er lidt kannibalisme, er det ikke det? Egentlig nu, når jeg tænker over det. Okay, vi skal lige have samlet dem også her igen. Gå. Jeg kan lysvæve herover. Okay, så skal vi lige have lavet en lille row af pink. Og på lige overveje, den tutorial, jeg ser lige nu, ikke? Den er fra 214. Okay, så laver vi lige en row mere her. 1, 2. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tæller faktisk. Fordi vi skal først begynde at tælle nu. Fordi vi skal lave 14 blokke den vej. Nej, vent. Den vej, mener jeg. 4, 5, 6, 14. Perfekt. Og så gør vi lige det samme på den anden side. 12, 13, 14. Perfekt. Og så connecter vi den selvfølgelig også lige. Det er næsten lidt sig selv. Okay, så skal vi lige ned igen her. Laver vi 1, 2, 3, 4. Sådan. Ej, det begynder allerede at ligne lidt, hva'? Så connecter vi dem lige ned. Og vi har faktisk lidt på et problem her, fordi vi skal i princippet have lidt mere græs. Det er sådan lidt ujævn her. Det er ikke så godt. Godt, der er en masse græs her, der. Så kan vi lige fylde lidt ud her, der. Det tager sgu alt så lang tid, du. Giver lige lidt mere her. Det kan vi lige fortsætte lidt her igen. Sådan. Fedt. Tror jeg lidt, at det er det her, det vi skal gøre. Lige fylde lidt mere ekstra på her. Black wool, pink wool, black wool, pink wool. Sådan her igen. Sådan der måske. Og så er det egentlig bare lige connect hele lortet, du.
Sådan der. Og så har vi et ben der også. Så skal vi bare have gjort det samme på den anden side. Vi kan se, at vi lige skal have lidt mere dirt her. Men det klarer vi nemt. Vi har masser af det, du. Vi har næsten for meget. Altså i sammenhæng med alt det, der er rundt omkring, så har vi for meget i princippet. Hov, hvorfor ser det sådan der ud? Ah, så kører vi lige op igen her. Og jeg skal i princippet bare gøre det samme. Altså, det er rimelig nemt. Og jeg skal lige huske at spise noget mad. Fordi næste gang, jeg falder ned, så er jeg done. Og begynder også at blive nat nu. Sygt nøje. Jeg skal fandme ikke springe til luften, mens jeg laver en gris. Jeg tror også lige, at gå hen og sover lidt endnu. Så tænker jeg, lige laver ændredragen også. Ah, bare sådan op i luften. Det kunne være sygt, faktisk. Hvis den her video, den får... Okay, nu siger det bare 4.000 likes. Så laver jeg ændredragen, der flyver op i luften. Men igen, 4.000. Det vi har prøvet det før, så det kan vi 100% også igen. Og prøv lige at se, hvad der står derovre. En gris. Den er sygt klar til, at den skal herinde være. Og se, herhenne, så tager vi simpelthen lige og nupper det her purple wool her. Vi skal have to ud her. Ah, ikke der fra fanden der. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg vil seriøst altid mega optur over at bygge med dirt. Altså, jeg synes dirt, det er nice. Sådan der. Åh, oh, har jeg gjort noget forkert? Åh, oh, vi skulle have været tre op. Ah, pis. Sådan der. Så kører vi lige den samme rutine igen, du. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Så har han lige sådan en krøllehale der. Det er lidt svært at gøre det her i, hvad hedder det, survival, så man ikke lige kan flyve rundt. Okay, nu skal vi op her, så vi skal 7 op faktisk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og det skal vi gøre ved alle corners, du. Jeg tror godt, man kan bygge det her på en lidt nemmere måde, men jeg følger bare den her guide totalt nu. Lige meget hvad, så connecter vi dem sgu lige her, så det bliver sådan en stor firkant. Okay, så skal vi egentlig bare have fyldt alt det her ud, og det burde egentlig være rimelig nemt. Kæft, jeg tror, det bliver nice, når det bliver done. Ej, jeg har ikke mere. Ej, jeg har ikke mere pink bowl. Ej, har jeg overhovedet nok? Ej, det burde jeg have. Jeg er også fuld i gang, den her. Jeg tager lige det pink bowl, der allerede er derinde. Ej, vi har godt nok ikke særlig meget af det, men jeg håber, at det er nok. Kan jeg ikke gøre sådan her? Så er det som om, den har en hale udenpå. Ser det ikke federe ud? Det føler jeg faktisk lidt. Se, det er derfor, det er sådan lidt dumt at gøre det her til at starte med. Jeg skulle aldrig have fyldt det sådan her. Eller jo lavet hjørnerne. Det er fordi ham i guiden, han flyver jo bare rundt. Den er nem ved at ramme alt. Det er også fint nok, at man bare gør det nedefra, faktisk. Så er det lidt nemmere. Kæft, jeg håber, at jeg har nok wool til det her. Ellers er jeg sgu lidt på spanden, du. Så ved jeg i hvert fald 100%, at jeg ikke har nok til Ender Dragon. Men så må vi bare stå AFK lidt. Kan jeg også godt lade være med at gøre det her i princippet. Der er for eksempel lige et par stykker, vi lige kan gå glip af her. Vi vil lige tage nogle mere her. Vi skal fandme spare på ulden da i hvert fald. Burde vi ikke lige have lidt nok? Nej, det tror jeg faktisk ikke, vi har. Ellers må vi farve noget uld. Det tror jeg faktisk, vi bliver nærmest blevet nødt til. Vi har i hvert fald fyldt næsten alle sider nu. Vi mangler i princippet bare herovre, men jeg har en idé om, at jeg gerne vil have glas. Hvis vi skal til at have grise her, så skal de også lige have lidt lys af. Altså, jeg er ikke helt ond. Jeg tænker lige at give den en lille row ud her. Og så resten glas, egentlig. Sådan der. Fedt. Det kunne faktisk være fedt, hvis det var pink glas, men ikke vil altid ændre på et andet tidspunkt. Bone meal og red dye. Red dye, det er nemt at finde. Jeg tror, det kommer til at gå helt fint. Jeg ved hvad. Jeg har fortrudt med det her glas. Jeg vil faktisk gerne have pink glas, så jeg fjerner det lige igen. Hvorfor det altid skal gøre sådan noget? Det er typisk. Typisk. Vi skal simpelthen til at lave hovedet, og det er selvfølgelig herhenne, fordi at, ja, I ligesom har lavet numsen på den herhenne. Ja, nu skal jeg lige bruge noget dirt her, det er fint nok. Og vi skal fandme ikke noget wool gå til spil lige nu da. Shit. Okay, og så skal vi 5 ud. 1, 2, 3, 4, 5. Og så skal vi bare lige have connectet den her. Det er rimelig easy. For det er næsten gjort nu. Jeg synes virkelig, det er hyggeligt, at jeg har lavet sådan en lille gris her. Eller i hvert fald er i gang med det. Jeg ved ikke hvorfor, men det har bare pyntet med et eller andet sådan stort build igen sådan. Jeg tror nemlig, at den kommer til at se ret fed ud, den her sådan. Fordi det er sådan et lille mini-hus. Der skal vi 3 op. 1, 2, 3. Og så fylder lige hele rækken her med det også. Okay, så skal vi fatte vores black walls her igen. Så vi skal have en der. Og white her. Og på den anden side, modsat. Det var en torch. Det var ikke lige meningen. Og så 3 op her. 1, 2, 3. Og så kører vi lige og samler hele hovedet her. Nøj, hvis der er et hoved, der er blevet usamlet. Eller hvad man siger. Jeg er så lidt træt. Nej, det er løgn. Nej, det var det sidste. Vi skaffer noget mere. Jeg ved, hvad vi gør. Jeg har en idé. Fordi heldigvis, så har vi den her. Vores good old still working iron farm. Wow, den har produceret meget. Vi tager simpelthen noget af det her. Og det er simpelthen mega vigtigt, at den også smider det her, for det skal vi bruge lige nu. Ja, de der puppies her, de er også her endda. Og så er det rigtig godt, at vi samler alle de her bones ind, for vi skal bruge en helvedes masse bone meal. Og red dye, og prøv lige at se her. Ja, det virkede ikke. Vent. Pink, eller white dye, red dye, pink dye. Easy peasy, du. Det krævede meget. Jeg skal også lige huske at gemme nogle til de her glas. Ikke bare sådan der-agtigt. Jo, sådan. Okay. Det der. Okay, jeg går ud fra, at vi egentlig bare skal samle det her igen. Jeg ved, at ham på videoen, han laver ører på den, men det synes jeg er sådan lidt... Nej, det gider jeg ikke. en hale, det er længe fint. Ej, vent, har vi hovedet? Ej, jeg ved sgu ikke, om vi har nok. Det tror jeg lidt, vi har.
problemet ved. Skal den hele vejen den der vej? Det kan faktisk godt være, den skal det. Ej. Nej, det var sgu det. Det var alt det penge brugt. Det er sæt dyrt at lave den her gris. Og heldigvis der er oh, der er masser af bone meal her. Perfekt, mand. Men det er med vildt, at det koster så meget, mand. Sådan der. Ej, vi skal også have fyldt ud her. Men jeg tror faktisk også, det er det. Men nej, den mangler sgu da en snude. Det er sådan rimelig. Jeg kan jo ikke lugte den skide nu. Også lidt nederen at lugte den skide, faktisk. Jeg kom faktisk i tanke om, vi måske lige har et trick til ligesom at kunne skaffe nogle flere af de her walls her. Fordi hvis nu vi tager herned, så kan vi lige lave... Lige sige, vi kan det. Ja, prøv at se. Oh. Så hvis nu jeg lige laver sådan en lille trappe op her af pink wall, så kan vi i princippet tage det her. Fordi hvis det bare kommer til at være hul herinde alligevel, så kan vi lige så godt bare nuppe noget af det her pink glas der. Bare lige for at dekorere den lidt, når man kommer til at gå rundt herinde. Sådan der. Også herhenne. Sådan der. Det er sygt nok faktisk. Kan vi lige sætte en torch her ved øjet. Så er det også rimelig lige meget, det her er jo hvad der er, ikke? Er det sådan cool nok. Jamen lad os prøve at fyre det her på. Det her pink lys her. Eller lys. Glas mener jeg selvfølgelig. Jeg skal også lige huske at spise her engang. Er det nat eller hvad lige nu? Okay, nu bliver det i hvert fald nat. Sådan der. Så kan vi lige fylde de sidste stykker glas på her. Det er eddermame genialt det her. Jeg vil anbefale jer at lave jeres egen lille gris her. I jeres world. Vi laver lige det, hvor dens lille snude her. Dens tryne. Er det ikke det, man kalder det? En tryne. Vi skal egentlig bare have lavet sådan en lille row her. Så en. Sådan der. Sådan der. Så har vi vores purple wool her. Blip. Og blip. Nej, hvor fint. Nej, en hyggegris. Prøv lige at se den. Nej, hvor sød den er. Kæmpe stor gris. Kæft, det er mærkeligt. Men altså, nu er den bygget det i hvert fald. Lige fælder det her træ, så man kan se det lidt bedre. Nej, den er sød, den her gris. Okay, så skal vi egentlig lige have fyldt lidt mere dirt ud her, så vi faktisk kan lave en vej derop. Jeg ved ikke, hvor pænt det kommer til at se ud, men det skal bare være okay. Og i hvert fald også få nogle grise derop. Men jeg ved ikke, jeg tror måske bare, jeg laver sådan en her til at starte med. Bare lige så vi har sådan en lille template. Ikke med det her græs nu. Det fylder. Sådan er, så ved vi i princippet også, hvor... det var også lige alt døden, vi brugte på det. Så er det bare lige med, hvad vi skal bygge der i. Måske det her deep slate bricks, så får vi brugt noget mere af det i vores landsby. Det kan være, vi har noget træ, vi har noget jungle wood. Måske spruce. Okay, så kan vi lige lave et lille rum herinde. Et lille hul. Der er lige hul i siden her på den gris. Lidt nedtur på den. Men det skulle sådan der. Kan du bare gå sygt mange grise an, når det er. Så skal vi lige have lavet nogle stairs her. Perfekt. Oh yeah. Eller på det vent. Jeg tror faktisk lige, at jeg laver den lidt smallere her. Der er ingen grund til, at vi har sådan en kæmpe trappe op. Så nogen, der har nogle idéer til, hvordan man lige kan improve det her, så må jeg selvfølgelig gerne lige skrive en kommentar. Jeg kommer stadigvæk til at tage kommentarer med i næste video. Eller i hvert fald i næste Minecraft. Hvad hedder det? Singleplayer-afsnit. Jeg husker at skrive en masse kommentarer, hvis I i hvert fald gerne vil have chancen for, at I kommer til at være med i næste video. Den er mega langsom, den her skål i forhold til den, jeg havde før, men det er bedre end ingenting. Det er bedre end de her små Minecraft-hænder her. Okay, hvad gør jeg så lige nu? Det ved jeg sgu ikke. Jeg gør sådan her. Måske et eller andet her. Okay, kan jeg gøre sådan her på en eller anden måde? Fedt. Sådan der. I ved, jeg godt kan lide de her stolper her, som trapper og bruger. Jeg synes simpelthen, det er så fedt. Okay, kan man lige sætte nogle normale af dem, der er på der? Jeg ved ikke, hvad jeg laver lige nu. Jeg tror egentlig bare, at vi ender med at fylde det her ud, gør vi ikke? Det er ikke bare sådan der? Eller hvad? Så er det heller ikke så sådan... Ja. Så er det stadigvæk lige lidt rum, luftrum-agtigt. Okay, jamen så fik vi da lavet en lille gris her. Det er sgu ikke lige hver dag, man siger det, kan man sige. Ej, for se den. Det er sgu meget cute. Er det ikke det? Synes jeg i hvert fald. Men det er sådan lidt underligt, den er sådan lidt nøgen her ovenpå. Jeg ved ikke, om jeg har fortrudt det her glas. Det tror jeg ikke, jeg har, men nu får vi at se. Det går også lige op for mig, at vi skal have lavet nogle fins egentlig. Finsgate. Tyk. Nej, hvor finos. Det kan også godt være, at vi lige skulle gøre sådan her. Så lige sætte noget af det her pink noget derop. Bare lige for at gøre det lidt anderledes. Ja, det kan vi sgu godt sige. Så kunne jeg også lave de der soul torches og soul campfire. Jeg kan lige se grisehovedet herfra. Sådan der. Sådan der. Se, hvis nu vi lige tager den her. Den der. Fedt. Så tager vi lige hver anden sådan. Så får vi lige lidt forskelligt lys. Lanternes heroppe på. Og derpå. Nej, hvor fino. Jeg ved godt, det måske passer lidt underligt med den her, men den er fed nok brug op. Jeg tror faktisk lige, at fjerner den her til at starte med. Fordi vi skal ikke helt bruge det endnu. Fordi vi skal faktisk lige have nuppet de her katoler der herinde. Og så kan vi lige så godt lige køre den her, nu når vi er i gang. Tilfredsstillende. Hæft, der er mange potatoes der. Nu skal vi have alle de her grise herop. Kom her. Gris, gris. Der er mange, hva'? Nå, de er så søde, de små grizzabassers. Nu skal de hen til den store gris. Prøv at se. Kan I se det deroppe? Ej, prøv at vente.
Den snæs, det skulle da overhovedet ikke samme farve som det. De er fandme søde, de her grise. Vi mangler lige nogen. Eller en her. Vi kommer til at have det meget federe op i den her lille, hyggelige grisebygning. I stedet for det der fangenskab derhenne. Det er virkelig også på tide, at vi har fundet ud af noget med de grise her. Og det vil jeg endelig gjort nu. Er I min lille små svin? Er I det? I er simpelthen min små svino. Nå, hvor er det sødt. Nej. Hvor er det sødt, det her. Nej. Rolig, rolig. Nej, kom nu. Kom nu herop. Nu tager jeg simpelthen lige og lukker jeg af. I er simpelthen de udvalgte. Fordi dem her, dem får vi sgu ikke op. Alle de andre, det er lige meget. Det her, det er de udvalgte grise. Til ligesom at skulle reproduce i min grisefarm. I må sgu leve af det her uld. Okay? I får ikke noget græs her. Det kommer bare til at se for grimt ud. Ej, ved du hvad? De skal sgu have noget. De skal sgu have noget græs. Det er simpelthen synd for dem, hvis de ikke har det. Og jeg er der ikke gavet med. Jeg ved godt, det er lidt hårdt. Men sådan er det. Altså, så må man simpelthen bare gøre, hvad der bliver sagt. Okay? Så kan vi endelig fjerne det her pis. Ej, det brune får jeg der stadigvæk. Fedt, mand. Så er der endelig lidt mere plads her, så man kan bygge noget nyt. Og det er også fint jo. De skal nemlig lige snakke lidt. Ellers så skal det bare være heroppe, der kommer til at være græs. Ja, det tænker jeg faktisk. Så kommer det til at være deres græsseområde. Så kan de komme heroppe og æde noget, når det er. Hey. Ej, gider du lige gå væk? Sådan der. Så får de snakker på heroppe. Skal vi, tror jeg faktisk, at vi skal have lidt mere lys egentlig. Muligvis lige et par lanterns hængende her. Det ser bare dumt ud. Ikke der. Og det er ikke noget med, at jeg lige kan... Yep, lige en græsblok der. Perfekt. Det skal vi nemlig bruge til at kunne smitte dem heroppe. Er det ikke sådan der? Ej, prøv at se, de er allerede deroppe. De elsker det. Sådan der. Så kommer der til at smitte de resterende her. Og så har de deres lille frøder område. I er simpelthen så gode. I kan lige få et par potatoes her. Kæft, de er søde, mand. Så skal vi lige skal... Bare lige sådan en lille firkant her. Det skader ikke. Så kan de også lige kigge lidt op i luften. Fedt. Nej, hvor er det hyggeligt. Jeg tænker i hvert fald, at det... Ej, hvad satan. Der er eddermame en, der er undsluppet højere. Så... Fem du. Jeg tænker i hvert fald, at det var det for i dag. Og ja, jeg havde faktisk ikke lige så meget tid til at spille i dag, fordi at jeg igen har brugt... Jeg har spillet sygt meget her på sidste. Alle mulige forskellige spil. Og lagt rigtig mange videoer op her. Hvad fanden? De er fem over det hele her. Så jeg har ikke lige haft så meget tid til ligesom at lave sygt meget herinde. Men jeg har allerede en idé til, hvad der skal laves næste gang. Og næste gang igen. Tusind tak, at du var med. Og så håber jeg, at I nåede sådan en lille hyggevideo, hvor vi lige byggede en stor gris. Ja, vi ses i hvert fald. Pet alle sammen. Til næste gang. Au.